Kære himmelske Far, vi kommer til dig i dag med åbne hjerter, fulde af længsel efter dit nærvær og din vejledning. Når livet føles usikkert, og fremtiden virker skjult for os, minder dit ord os om, at du har en plan for hvert eneste af dine barn. Planer om håb og en fremtid. Herre, vi lagger vores drømmer, vores mål og vores bekymringer i dine hænder. Vi beder om, at du leder os på den rette vejen, og at du fylder os med styrke og tro til åmøde hver dag med mod og tillid. Din kærlighed og omsorg er uendelige, og vi ved, at selv når vi møder udfordringer, er du med os. Herre, hjælp os at hvile i vidsheden om, at du aldrig forlader os, og at din tid altid er perfekt. Selv når vi ikke ser løsningen, arbejder du for vort bedste. Vi beder for de, som føler sig fortabt eller uden håb i dag. Må du give dem lys i mørket, og lad dem få opleve glæden af at stole på dig. For de, som står ved vejkryds i livet, beder vi om, at du giver dem klarhed og tryghed til at tage de rette valgene. Herre, lær os at være tålmodige, selv når ting ikke går, som vi ønsker. Hjælp os at huske, at din plan er større end vor forståelse, og at du har en hensigt med alt, vi går igennem. Giv os visdom til at se dine tegn og vilje i vort daglige liv. Vi takker dig for løftet i Jeremia 20:11. For jeg ved, hvilke tanker jeg har med jer, siger Herren, fredstanker og ikke ulykkestanker. Jeg vil give jer fremtid og håb. Dette løftet fylder os med glæde og vished om, at du altid er med os. Herre, vi overgiver vores liv til dig. Brug os til at være lys og håb for andre, og hjælp os at gå fremover med tro og kærlighed som vor guide. Tak for, at du er vor far, vor vejviser og vor frelser. I Jesu navn. Amen.